Action. Godmorgen og velkommen til Monko TV. Jeg er John, dansk YouTuber, og det er lørdag nu. God lørdag og fortsat god weekend. Klokken er ikke så mange endnu. Den er snart 7:15. Jeg har været vågen for 7:30, 7:30, men jeg skal lige have 10 minutter kvarter ligesom til at stå op. Have vand i hovedet og rette seng og sådan nogle ting. Jeg optager på video, og det jeg laver på video bliver jo liggende sådan for altid. Så det var meget godt, at jeg lige bare vågnede op til en dårlig vane, det der med at jeg bare vågner og tænder kameraet 2 minutter efter. Så en god idé, at jeg lige sådan kommer op. Vi kan tage en glas dansk vand lige til at starte med her. Så dagen starter. Vi tager bare et kæmpe glas. Bare sådan et pink glas. Sådan her. Jeg drikker så mest dansk vand nu om morgenen her. Så drikker jeg vand til maden. Yes, skål. Men det er så blevet lørdag. Jeg er lige logget på min computer her, så jeg tænkte på at lige tjekke på Jysk målene på sådan en etageseng. Klokken er 7:15. Yes, det er, men der kommer altså ikke 17 videoer i dag, det gør der ikke. I går var lidt specielt. Der tog jeg mig sammen til at ordne det her værelse. Jeg kan ikke sådan rigtig komme videre, fordi problemet er, at jeg har ikke sådan nogle steder, jeg kan flere, at der er ikke flere steder, jeg kan lægge mine ting. Der ligger ting alle steder ovenpå. Alle mulige steder ligger, man kan trykke ind og ovenpå min tegneserie. Og de her skal jo ikke ligge her. Nu ligger min de der fjernbetjening til en drone ligger der. Der er ikke rigtig noget, men det er fint nok, men jeg tænkte på med døren her. Jeg tror ikke, jeg skal have nogen reol bag døren her, fordi så kan man jo ikke åbne. Jeg kom til at tænke på, at det ville være en god idé at bare have døren her. Så den kan åbne. Yes, der er jo flere muligheder. Man kan have en seng på denne her led her, på en lang led. Og så kan man have en reol hernede, der kan jo enten stå på bagvæggen, eller der kan stå på den her væg. Jeg tager bare noget af bredden. Det er sådan set de muligheder, der er her. Det kunne jo være sådan en seng på langs her, og en reol for enden af væggen her. Sådan at man ligger i ryggen med puder her, så gør der ikke noget, der er en reol. Så er der jo stadig plads til et lille sofabord på hjul eller sådan ting. Så. Men jeg tror, det var en god idé at have døren sådan her, så man kan åbne. Det er altså irriterende at have, hvis der står et eller andet bag i her, at døren aldrig kan åbnes mere end sådan her, når rummet er så lille. Så. Yes, jeg tænkte på måske lige at støvsuge i dag, og vaske gulvet, når jeg nu er i gang her. Men yes, det er så dag 11 af min YouTube channel, ikke bruge penge i 20 dage. Jeg har tænkt mig at fortsætte. Kan vi lige hurtigt se, men der laver jeg jo en video om i aften her. Det er så lørdag. Så er det påske, start foran påsken den 17. Yes. Jeg har ikke rigtig nogen steder, jeg kan stille. Jeg har selvfølgelig ikke lyst til at kigge på det her i flere år. Så. Men jeg har de her to er tomme, kan der være noget i, og de her to kan lægges væk. Jeg har heller ikke lyst til at sengetøj og sådan nogle ting, de skal heller ikke ned i min fugtige kælder.
Det kunne godt være, at jeg bare skulle få den her gæsteseng ned i mit kælderrum. Det kunne godt være, at jeg skulle gøre det. Og jeg har lidt problemer med de her kasser ved at synke her. Det her er fra min laptop-computer. Der kan selvfølgelig godt ligge noget ovenpå her, men jeg kan ikke sådan rigtig... Det er en god dårlig idé at lægge noget op her. Du ser, det glider sådan ned her nu, fordi den her stak er sådan ved at synke. Så jeg skal også tænke på, at jeg skal have nogle nye kasser. Jeg har nogle nye nogle. Se, hvor mange jeg har nede i kælderen. Jeg har faktisk nogle billige her Nyborg kasser. Det har jeg. Har så også skrevet 8 af dem, så der er nogen, der skal nye på. Yes, jeg ved ikke, om jeg skulle begynde at kigge de kasser. De har stået der 5 år. Jeg kan selvfølgelig godt huske, jeg kan ikke huske nøjagtigt de ting, men jeg ved godt sådan cirka, hvad der er de kasser. Jeg har også nogle sejlersko, pakker, så jeg ved ikke, jeg skulle selvfølgelig har ikke taget et nyt par op. Jeg har ikke et par op her. Jeg har 3-4 par mere af det her, og det kunne måske meget godt, det jeg lige finder et par frem. Det her, det er bare sådan nogle, det er ikke nogen, jeg går med på gaden, de her selvfølgelig. Det kunne jeg godt, hvis jeg fik skaffet nogle snørbånd. Kunne jeg godt gå med dem. Så. Yes. Men kan jeg da godt lige kigge, hvad... Det er både, men Jysk koster 299 i fragt. Yes. Først og fremmest, jeg køber ikke for flere tusind kroner nu. Jeg har 13.000 tilbage. Af de der etagesenge. Det er ikke altid køjebrik, det hedder så køjeseng. Yes, du gerne kigge med. Jeg skulle bare bruge begge hænder lidt til at skrive. Nej, de har sådan nogle køjeseng, hedder det. I skal være i... Ja, det behøver sikkert være metal. Yes, 90 gange 2. De koster 1.500. Nej, det er ikke den, men IKEA har. Kan vi prøve at søge på IKEA? Yes, lad os åbne ny. Det kan være, jeg skal bruge Jysk her. IKEA.dk. Køjeseng. Loft og køjeseng, det hedder det. Yes. Det er her. De har sådan en metal køjeseng. Det er den der. Yes, det er den her. Men de havde også en, jamen det er så den der. Det er så bare meget billigere, end jeg husker. Det er altså kun 1.500 kroner. Prøv at lægge i indkøbskurve. Så jeg køber det altså ikke nu. Men det er sådan en køjeseng til springmadrasser. Den er så meget billigere. Man kan se, hvad den vejer. Og pakken små max. Max vægt seng 100 kilo, ja, det kan jeg så, jeg 125, det kan jeg så ikke. Længde 208. Yes, madrat, cykel til 22, yes, det kan jeg så ikke. Altså sådan en, som over 100 kilo, kan ikke... Yes, det har jeg ikke lige set, men de havde sådan en udtræks madras her. Man kan ligge ind under en køjeseng. Yes, lad os prøve at se, hvad det sådan blev.
Yes, det der, ved du hvad, det var så, havde jeg ikke lige set, at der er max 100 kilo på. Max vægt, sænk 100 kilo. Okay, hvis det er i alt, så det er jo ikke 100 kilo ovenpå her, og 100 kilo, så 100 kilo i alt, det er, så er det faktisk kun til børn, sådan en her. Yes, og det er også, det er meget tyndt metal, det her. Hvad vejer pakken her? Den vejer 29 kilo. Nej, det vejer meget mere. Der er flere pakker. Der er 29 kilo. Der er 30, 40, 50, 60, 70 kilo. Den er altså rimelig tung. Den pakke er mega tung. Yes. Men det var det, jeg havde tanke. Det var 208. Det dur så ikke 100 kilo. Ej, det lyder altså ikke meget. Det skal så skulle være to børn af... Jeg tror altså, det må være, at der ikke sove to voksne i. Det må man lige undersøge. Det lyder altså ikke meget. Hvis det er maks 100 kilo, så er det jo et barn på 30-40 kilo ovenpå, et barn på... Så er det til to små børn. Det ved jeg ikke om børn. Selv små børn vejer altså mere end 50 kilo. Så yes, det var et nyt problem. Det var vægtproblemet. Men der er rigtig really heftig tung. Den vejer jo 60-70 kilo, den seng her. Men ja, det kan du se, den er overdrevet tung. Den vejer jo 30 kilo plus det 60-70. Den vejer jo 75 kilo. De to, der er tre pakker i. Yes, det er så med. Det er den der... Det er den der pakken små. Ej, 16,2 kilo. Yes, den vejer 16,2 kilo. Jeg ved så ikke, om den regner den her med. Nej, det er det så ikke. Der er ikke noget 16,2. Der er 75 kilo, den vejer, og står maks 100 kilo. Ja, det fatter jeg ikke en brik af. Nu er klokken 8, nu har jeg siddet og kigget lang tid nok på det. Men den er 2,08 meter. Så kan jeg lige prøve hurtigt at måle her. Bare sådan lige en hurtig måler. Yes, det skal måles, ikke for væggen, skal måles på panelet på gulvet her. Ja, der er sådan en liste. Om der er 208. Jeg tror faktisk ikke engang der er her. Yes, bare halvanden meter her. Så lige over stregen her. Plus 60. 210. Den siger 2,10 meter. Det kan så godt være, hvis de er store måske. Yes. Jeg måler fra træpanelet her bunden. Ikke fra væggen, heller ikke den hvide der, men fra den her note. Og der skulle være 260. Nej, 210. Så den kan nok godt lige stå som køjseng her. Men det lyder jo helt vildt, at max 100 kilo, så er der ingen voksen, der kan sidde ind. Så er der kun én voksen, der kan sidde lidt ned i. Yes, men det kører jeg ikke nu. Det var en lang video. Jeg kan have en god lørdag, og der kommer ikke 18 videoer i morgen. Jeg vil lige tænke over, hvad jeg skal lave i dag her. Nu vil jeg også uploade den her. Giv jer en god dag og kort.